Jeg hedder Rune Asmund Sørensen, og jeg er eliteudvalgsformand her i Comwell Kælderspark Golfklub. Vi har haft match i dag, Klub på Tværs hedder den, som er en match eliteafdelingen holder for at få lov til at spille sammen med medlemmerne. Og så kan medlemmerne også få lov til at spille sammen med os. Der har været 48 tilmeldinger, så det er vi godt tilfredse med. Sidste år var der 27, så det går fremad år efter år. Det har været en match, hvor der har været en elitespiller på hver hold, og så har der været 2 medlemmer, og så har vi juniorerne har fået lov til at være gratis med. Så der har også været en junior på 4 holdene. Der har desværre kun været 4 juniorer med, så der kunne vi godt have ønsket os, der var lidt flere. Men det kommer der nok næste år. Det har været dejligt vejr, og vi har haft en rigtig god match, og der er også blevet leveret nogle rigtig gode scores. Så alt i alt så har det været en god dag.